Hvad laver du, Asta? Jeg gynger. Og hvor er du henne? På legepladsen. Hvor henne ligger den? Her. Kan du huske, hvad mosen hedder? Mosen. Skal du have mere fart på? Til benene, så får du en tur. Asta hænger tør. Nu vil jeg godt have fart på. Okay, så hold fast. Benene op.